I dag skal vi snakke om forskelstest og rangordenstest. Men inden vi gør det, vil jeg gerne lige snakke sådan lidt mere overordnet om de forskellige testtyper og hvilke paneltyper man kan bruge til hvad. Sidste gang kiggede vi på denne her figur, og der snakkede vi om, at der fandtes nogle analytiske metoder og nogle forbrugertests. De analytiske metoder bruger man til at beskrive sit produkt og finde ud af, hvad det smager af og hvor store forskellene er. Og forbrugertester bruger man til at finde ud af, hvad forbrugerne synes om produktet. Når man skal lave analytiske metoder, så er der to paneltyper, man kan bruge. Det trænede panel eller ekspertpanelet. Det trænede panel, det består af 10-20 dommere, som man har udvalgt specielt, fordi de er gode til at smage små forskelle, fordi de kan smage og beskrive det, de smager, og så har man for øvrigt også trænet dem i det. Ekspertpanelet vælger man, fordi de ved rigtig meget om produktet, de kender de typiske produktionsfejl i produktet, og det vil typisk være mennesker, der arbejder tæt på produktet. Det kan være produktionschefer eller laboratoriefolk. Et ekspertpanel kan sagtens nøjes med at bestå af 5 dommer, men der kan også godt være 20. Et forbrugerpanel herovre, det består af mange flere dommer, 50-100 dommer, og det er fordi, de skal kunne præsentere den forbrugergruppe, man gerne vil sælge sit produkt til. Og det vil sige, at hvis man for eksempel vil sælge sit produkt til gamle mennesker, så er det gamle mennesker og småt spisende, der skal sidde i sit panel. Det, der er vigtigt at huske med forskellen på forbrugerpanel og trænepanel, det er, forbrugerpanelet, de har slet ikke forstand på hverken sensorik eller produkt, de ved kun, hvad de selv kan lide. De trænede paneler typer har meget forstand på produkt og sensorik, og derfor er de ikke egnet til at udtale sig på forbrugernes vegne. Hvis vi skal kigge lidt på selve testmetoderne, så kan man sige, at den simpleste testtype, vi har, det er nok den parvise sammenligning. Parvis sammenligning består af, at vi har 2 prøver. Vi har en prøve A og en prøve B, som vi serverer samtidig for dommerne, og så beder vi dem om at svare på, hvad for en, der er mest salt, eller smager mest af æble, eller hvad for noget. Og den slags ting, det er altså, hvor man spørger om intensiteten, den bruger man til et trænet panel. Men hvis det er et forbrugerpanel, så vil man ganske simpelthen bare spørge, hvilken smager bedst. Fordi der er 2 prøver, så kan man sige, at hvis dommerne ikke kan smage forskel, ja, så er der 50% chance for, at de vælger den ene, og 50% chance for, at de vælger den anden, og de bliver tvunget til at vælge. Det betyder, at man typisk ender op med at sige, at der skal være mindst 20 dommere, for at vi kan finde signifikant forskel. Fordelene ved den parvise sammenligning er, at den er nem at gennemføre både for panellederen og for dommerne. Panellederen skal jo kun forberede 2 prøver til hver dommer, og dommeren skal kun forholde sig til direkte at sammenligne 2 prøver. Fordelen ved den er også, at man faktisk godt kan finde ud af noget om forskellen på en bestemt smag. Altså er den ene prøve mere salt end den anden. Og det er også det, man bruger den til. Man kan bruge den til forbrugertest, eller man vil bruge den, hvis man gerne vil vide noget om en bestemt smag. Den næste prøvetype, vi skal i gang med, det er triangeltesten. Triangeltesten er lidt mere kompliceret, fordi man serverer 3 prøver for dommerne. 2, der er ens, og 1, der er forskellig. Hvor bliver det nu af? 2, der er ens, og 1, der er forskellig. Og så spørger man dommerne, hvilken af de 3 prøver adskiller sig fra de andre 2. Det er sådan, at dommerne får at vide, at de skal vælge, hvis de ikke kan smage forskel, og derfor er gætchancen for at udpege den rigtige jo en tredjedel, altså 33%. Og derfor igen kan man nøjes med lidt færre dommere. Denne her testtype er også relativt nemt, fordi at dommerne jo kun har 3 prøver, som de skal sammenligne direkte med hinanden, og det er også en fordel, at man kan nøjes med lidt færre dommere. Ulempen er, at man får altså kun noget at vide om prøverne er forskellige. Vi ved ikke, hvad det er, der gør, at de er forskellige. Og den anden ulempe er jo, at fordi prøverne står lige ved siden af hinanden, så skal de være meget ens for, at testtypen duer. Så den er bedst, hvis man ønsker at finde små forskelle på 2 prøver. Den næste testtype, vi har med at gøre, det er duo-trio-testen. Det er sådan lidt en blanding imellem parvis sammenligning og triangeltest. Igen har vi serveret 3 prøver, men det der er forskellen, det er, at den ene får dommerne at vide, at det her er vores standard, og så får de 2 andre prøver, og så skal de sige, hvilken er magen til standarden. Og der kan man jo sige igen, så er vi her, jamen hvis de ikke kan smage forskel, så skal de gætte, og det har de jo, kan de enten vælge A eller B, så de har 50% chance for at gætte. Og det betyder, at vi skal op og have 20 dommer, for at man kan regne med at finde forskel. Denne her testtype er også relativt nem for dommerne, fordi man har en direkte sammenligning. Ulempen er, at det eneste svar, man får, det er ligesom i triangeltesten, er der forskel.
Ikke noget med, hvad det er for en forskel. Og så er ulempen selvfølgelig også, at man skal bruge relativt mange dommere. Derfor er denne her testmetode lidt mere sjælden end de to andre. Så har vi en test, der er en videreudvikling af triangeltesten. Den hedder 2 ud af 5, fordi man serverer 5 prøver. 2, der er ens, og 3 andre, der er ens. I kan godt se, det ligner triangeltesten heroppe. For så spørger man dommerne, hvad for 2 er ens. Hvis dommerne ikke kan smage forskel, så har de faktisk kun 10% chance for at gætte rigtigt. Og det betyder, at vi kan gennemføre denne her test med 10 dommere, altså forholdsvis få. Til gengæld så er ulempen jo, at for at komme med et svar, så skal hver dommer smage på 5 prøver, og det betyder, at man meget hurtigt bliver træt, og det kan også være lidt uoverskueligt for dommerne. Derfor vil man typisk vælge at bruge triangeltesten til nogle sanser, der ikke så let bliver trætte. Det kan være følelse, lugt eller synet. Den sidste testtype, vi skal snakke om, den hedder A, ikke A. Den minder en lille smule om duo-trio-testen. Den foregår ved, at man serverer en prøve for dommerne, og der siger man, den hedder A. Og den skal de så øve sig i at smage på, og øve sig i at kunne genkende. Og derefter så serverer man en lang række andre prøver. Det kan være nogle A indimellem, og der kan være nogle andre prøver med. Og så skal dommeren bare forholde sig til, den prøve jeg får nu, er den med en til A. Den prøve jeg får nu, er den med en til A. Den prøve jeg får nu, er den med en til A. Det betyder jo, at de kan enten svare ja eller nej, derfor har de en gætchance på 50%, og derfor skal vi op på 20 dommer eller mere. Fordelen af denne her prøve i forhold til f.eks. triangeltesten, det er jo, at vi får rigtig mange svar ud af rigtig få prøver. Vi kan altså ved hjælp af at give dommerne 6 prøver få svar på, om 5 forskellige adskiller sig fra A. Ulempen er, at det kræver, at dommerne bliver trænet på at kende A. Så vi er nødt til at træne dommerne, fordi de skal pludselig kunne huske noget. De sammenligner dem ikke direkte med hinanden. Og derudover så er det jo også en ulempe, ligesom med triangeltesten, at den siger kun noget, om der er en forskel, men ikke hvad det er for en forskel. Den her metode er rigtig god, hvis man har den samme standard. Hvis man har en standard hver eneste dag, og man gerne vil se, om det, man har produceret i løbet af dagen er med til standarden, ja, så kan man bruge denne her. Den er også god, hvis der er lidt større forskel på prøverne, fordi at de ikke bliver sammenlignet lige op og ned af hinanden, og derfor så kan man på den måde prøve at se, om man kan adskille dem. Den er også god, hvis man gerne vil finde ud af, om nogle ukendte prøver er med til standarden. Så det var lidt om 5 forskellige forskelstest. De 2 test, jeg tænker, I kommer til at arbejde mest med, det er en parvis sammenligning eller en triangel, fordi de i allerfleste tilfælde kan dække det analysebehov, man har. Den sidste test, vi skal snakke om, det er rangordenstesten. Og rangordenstesten går ud på, at man får serveret en række prøver, og så skal man som dommer rangordne prøverne alt efter størrelsen af en intensitet, altså hvor meget smager prøverne af salt. Det kan også være, at man skal rangordne dem efter, hvad for en man bedst kan lide, hvis man er forbruger. Og der er det sådan, at alt efter hvad man bruger testen til, der er det det, der bestemmer, hvor mange dommer man skal have. Hvis man bruger forbruger, jamen så vil man jo igen typisk skulle have 100 for at kunne få svar på, hvordan de repræsenterer målgruppen. Hvis man bruger trænede dommer eller lidt utrænede dommer, kan man bruge en 5-10 stykker, og hvis man bruger eksperter, kan man bruge lidt mindre. Jeg vil nu anbefale jer at vælge 10-15 dommere til en rangordentest, hvis I altså ikke er alt for meget trænet. Ved rangordenstesten serverer man typisk et sted mellem 4 og 6 prøver for dommerne. Fordi hvis der er mere end 6 prøver, så bliver det alt for anstrengende for dem at huske. Det er svært at finde ud af at rangordne så mange. Og hvis der er færre, så kan man så godt bruge en parvis sammenligning og gøre det 2 gange. Men hvis man nu har nogle meget stærke prøver, der enten lugter stærkt eller smager stærkt, så kan man ikke have så mange dommere eller så mange prøver, fordi så kan dommerne simpelthen ikke finde ud af det. Så skal man gå lidt ned i antal. Nu har I lært lidt og hørt lidt om de forskellige forskelstest, og nu skal vi selv i gang med at planlægge nogle forskellige bedømmelser. Held og lykke med det, og tak for i dag.